Jeg går rundt og Tøj. blogger lige nu her. Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til den her video. Jeg går med mit kamera her i hånden. Og ja, nu skal I se Mindplex, som jeg lige har fundet. Det er en rigtig, rigtig fed server. Og jeg glæder How's mig it til going, at bros? vise jer My den name's alle sammen. What the Wow, fuck? der kom lige en fanboy løbende der. Men ham skal I ikke tage af. Dem er der Oh masser my af på den her god, server. det blingster! Ja, How the fuck? sådan er det bare. Der er masser af fanboys. Oh Så my god! dem skal I ikke tage af, mens jeg løber rundt og vlogger her. Nej, nej. Jeg løber rundt og vlogger ude i en skov. Og nu står vi heroppe på skoven. Og der har vi fanboyen. Skal du sige hej alle sammen? Kan du sige det, hva'? Hello. Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til den her video. Jeg spiller survival games inde på Mindplex serveren sammen med Dus. Han var også med i min Chubby Bunny Challenge, så sig hej til folket, Dus. Hallo. Hallo. Lad du lige dobbelt hoppe ud over kanten igen. Ja. Okay, alle sammen. Vi er nu kommet ind i et game, og der er 20 sekunder til det starter. Har du valgt et kit? Ja, ja. Sådan. Og du ja, har ja. Valgt, hvad har du valgt? Jeg tror det var X-Men, men jeg tager Knight. Okay, jeg har også taget Knight. Goodie. Du lyver. Jeg lyver. Okay. Go. Løber vi ud med det samme, eller tager vi nogle ting? Der er ikke så mange kister jeg her. Kan Jeg se tror dig! lige, at ser, om der er noget sådan. Jeg prøver lige at få noget. Det er altid Uah. godt lige at få et svær. Jeg fandt en diamond. Kom, dus. What the fuck, dude? Fandt du en diamond? Hvor er du henne? Hvor er du henne? Du der. Jeg kommer. Ja. Yeah. Skal vi kravle op til at starte med egentlig? Ja. Yeah. Okay, vi kravler op. Jeg er bange. Det er også. For helvede, man kunne kravle op der. Kiste. Okay. Jeg kan ikke lide jeg har nogle at gode have ting, så men meget de er ikke speed. gode, før jeg har en til af de ting. Så det er sådan. Det gør også bare Jeg har meget en mening, det bue. der, jeg lige sagde. Har du en bue? Jeg har en bue. GG. Nej, jeg har ikke noget udstyr. Man kan ikke rigtig komme op her. Jo, man kan. Jo, jeg er oppe. Ace of Det her op, der er alle de gode ting. Ja. Fuck! Vælg dig ned igen. Hvorfor kan jeg ikke? Nå. Nu havde jeg lige vendt mig til jeg at har en hjelm speed. Til dig. Jeg har en til hjelm til dig. Vil du have to hjelm? Okay. Det er jeg sundt har at have to hjelm. Har jeg hørt. Det hjælper med tankerne. Ja, lige præcis. What the fuck? Hvorfor er der ikke flere chests så? Ja, jamen det ved jeg ikke. Jo, der er en. Nej, det var noget. Nej, det var ikke en chest. Der plejer sgu da være fucking mange chests så. Ja, skal vi nok ham dernede? Der er også en chest her. Jeg har ikke noget våben. Der er to chests her. Good stuff. Har du et våben? Du må godt få nogle sko, faktisk. Jeg har et to kompas, faktisk. Jeg har to kompas. Noget mad. Jeg sorterer lige hurtigt. Hvad så? Skal vi være stille? Shit. Nå. Nej. Jeg troede, det Tid stille. Hey, dude. Dude. Hvad? Her. Sko. Lækkert. Skal man også så se den min der mave? Kiste, der står derovre. Ja. Ja. Okay. Skal vi så ikke bare løbe ned her? Vi har faktisk et... Okay. Vent. Jeg har vil ikke have et noget våben. Kompas? Vil du have et kompas? Jeg kan have et våben. Jeg har kun et. Og det er en stenøg. Fuck nej, våben, jeg har et kompas. Nice. Hallo, der er en lige nær, sådan er os. Hvor crouch? Det er jo flush. Det er den her vej. Sådan noget. Blængster. What the? Ja, kom, den her vej. Okay, men jeg har ikke noget våben. Nej, det har jeg heller ikke. Wii U. Eller jo, det har jeg, men det er meget dårligt. Okay, pas på med at falde ned her. Falde ned, hvor? Det er lidt farligt. Okay, hvad med den her chest? Der er noget What brød. The fuck, har han der diamond, eller hvad? Skal jeg prøve at løbe herud, Dus? Hvordan kan Hvor svært kan det være? Jamen, du skal bare ikke slå mig. Dus! Jeg slog dig ikke! What the fuck? Lol. Lige lige der, ikke? Okay, jeg overlevede. Hvad fik jeg du? Fik et chok, da jeg begyndte at brænde.
Shit. Jeg fik et chok. Jeg fik bare et kompas og nogle og en mushroom soup. Jeg fik ikke noget våben. Shit, that's bad, bruh. That's really, really bad. Prøv lige at crouch. Okay, oh, den næste, han er langt væk. Åh, der er mange egentlig. Jeg tænkte også. Jeg har noget til dig. Nej, vent. Jo, jeg har noget til dig. What do you got for me? Lige bag dig. Nå, men så kan man ikke se min sixpack. Du er 2015. Jeg vil ikke have testplates. Jeg vil ikke have trøje på. Sixpack. Ordentlig douche. Ligger også lidt i navnet. Made by douche. Jeg har en her. En test. Jeg fandt to flint. Jamen, douche, bag dig. Hallo. Her. Åh, mand. Sådan der. Awesome. Supply drop. Skal vi gå efter det? Jeg har ikke noget våben. Nej, nej. Det er det, du får. 114 minus 29. Det er... den her vej minus 29. Det er den her vej. Jeg tror, det er ret langt væk. Nu prøver vi lige. Ej, det er faktisk ikke så langt væk igen. Kun en lille smule. Kun... Det er ikke så langt væk. Kun... jeg fandt en våben. Gjorde du det? Hvad for en våben? Uden X. Nå, det er det samme som mig. Ah, fuck, jeg skal lige spise. Skynd dig. Skynd dig. Den er lige her, den er lige her. Jeg kommer. Kommer. Jeg kan høre den. Den går ned. Men er det ikke fordi, der er nogen, der tager den? Nej, ikke. Der er nogen dernede, er der ikke? Der er en. Ja, det er også det. Kommer der være en, der har taget toren? Nej, han har ikke taget den endnu. Den står der bare. Hvorfor kan han ikke... jeg nakkede ham. Kom lige, Lasker. Au! Du shit, son! Shit, son! Shit, dø, son! No! Du, han har også hjernesvær, ham her. Oh, shit. Jeg dør også. Yeah. No! Det var egentlig tæt på. Jeg fik fucking mange hits ind. Nå. Han kom bare sådan voldtum og bagfra med det, sin hund og alt muligt, bare sådan, what? Med sin hund og alt muligt. Ja, det er mange kamp. Altså, well, jeg tror, at med en bagfra, uden de har set det først. Ej, det er altså også tavligt. Det er tavligt. Det er rigtig tavligt. Men jeg tror, at vi vender tilbage i næste game. Skal vi ikke sige det? Lige præcis. Okay, vi er nu inde i næste game, og den starter om 2 sekunder. Hvor blev du af? Blev du ind i... Nej, det gjorde du ikke. Nå, lige meget. Ja! Ja! Der er en tysker. What? Der er en tysker. Han skrev et eller andet med... våben! Ja, jeg fik et våben. Og nogle bukser. Hvor er du henne? Dus? Du er der. Jeg flækker lige nogen fra starten. Det er altid godt. Det er altid godt for samarbejde. Ja. Der er også et her og sådan. Der er også en, der lægger her, tror jeg. Ellers så er hun bare ikke klar over, at vi er begyndt. Kom, vi render... det er noget med, man kan komme op i midten eller sådan noget. Det er oppe i vandfaldet. Dus, jeg har 2 våben. No. Jeg kommer, bruh. Hjælp. Kom at han. Så bruh vi. Han har jo ikke en skid. Vi bruh en kamp. Der kommer en til, kamp. Tror jeg. Der er en bue her. Jeg har også 5 pile. Fuck, man kan ikke komme op den her vej. Okay. Ja, den skal vi ikke rigtig bruge. Sådan. Kom, vi skal op af vandfaldet. Ja, det er ret godt sted. Is the Mount Everest. Jeg drukner. No. Don't blame it on the night. Au. Boost. Ja. Du vil bare skyde mig. Det var en fiskestang. Du burde ikke rigtig miste liv. Du vil bare fiske mig. Kom ned med dig. Kom ned og kæmpe som en mand. Mig. Fuck. Du vil bare feste mig, og ved det. Bare en lille smule måske. Jeg mener nej. Der er en anden bitch hernede. Nede? Er det ikke en hund? Ja. Jamen der er en hund over et menneske dernede. No! Skød han hunden dernede? Nej, jeg faldt ned, fordi jeg er noob. Deal up. Hvor er den der? Lige nede under mig. Der er en hund. Er der en person? Ja, der er en længere inde. Jeg kan ikke rigtig se den. Ham. Hende.
Burde jeg kravle op af vandfaldet igen? Hov, nakker du den? Jeg nakker lige hunden, så. Jeg kan ikke finde hende. Jeg flækker den. GG. Du flækkede hunden! What? Ja, wow. Jeg nakkede tre. Hvorfor? Damn. Hvis vi så bare lige fandt nogle, nogle pinde. Der er et våben her, hvis du ikke har et. Pil! Eller ikke pil. Har du et våben? Hvilket våben? Nej, jeg har kun wooden sword. Jeg har et, der er dårligere, men det vil du nok ikke have. Jo. Okay, nice. Nej. Jeg gider ikke have en båd. Okay, der er nogen, der har iron sword. Ja. Hvor? Så vi er pretty fucked. Vi skal lige have noget mad. Hvorfor er vi altid så lang tid om at komme ud af spawnen? Det ved jeg ikke. Jeg farmer. Det gør jeg også. Du lyver. Jeg lyver. Jeg lyver altid. Du lyver! Det ligger til min person. Sådan. Okay. Jeg tror jeg er nok med. Du har ikke noget kompas eller noget, vel? Jo. Har du jo, kompas? Nu hey, der er en bag dig, der er en bag dig. Han har Han sigter på mig med nogle yderlige pile. Au. Det har med Fuck, han er sygt armor, mand. Hvorfor gik jeg mod ham? Jeg kan ikke engang nakke ham. Det er jo, jeg nakker ham. Hvor? Jeg er 2 HP. Hvorfor gjorde det altid så dårligt? Han sad ikke efter mig. Nej. Ah, fuck. Han flygtede. Jeg har brugt nogle pile på ham. Dude! Hvad? Der lå, hvad det hedder, stensvær og sådan noget. Hvor? Ham der har stensvær. Ham der, der løber nu på her. Ham der løber hen til den syge. Okay, tror du ikke, han har mistet lidt liv nu? Jo, han har jo, mistet liv. Jo, men det har jeg altså også. Hvad? Han flygter fra os. Jamen, jeg vil så gerne have hans egen svær. Skal vi prøve at nøkke ham? Så dræber vi ham. Ja, vi prøver. Vi flækker ham. Okay, vi hopper bare efter ham. Ups. Jeg fik et hit ind på ham. Ups. Au, du fik et hit ind på mig. Må jeg booste med den her? Det skader. Gør det? Ja. Tror jeg. Skader det der? Nej. Jeg har ikke nogen pil. Så booster jeg bare videre. Det er heller ikke. Bare boost mig. Boost mig. Jeg kan ikke ramme dig. Du er for the one, bitch. Ah, han har en pil. Hvor mange? Det er jeg ikke. Han skød mig lige med en pil i hovedet. Lol. GG. Du fik ham. Take his stuff. I did it for the vine. Jeg begynder at bare sætte dem der, what the fuck. Ja, det er måske for at overleve, altså. Så sætter han blocks. Ja, ja. Det er skidesmart. Har jeg hørt, har jeg hørt. Ja, du kan få mit wooden sword. Nej, tak. Nå, okay. Denied. Du kan også have fået, hvad det hedder. Smider du lige noget til mig? Ja, ja. Yeah. Stop. Ja, ja, stop. Hey. Der er en person dernede. Det er morderen. Det er så ikke min mor. Nej. Han har et kompas. Jeg har et kompas. Boost mig. Jeg har ikke engang derinde. Jeg har ikke engang nede i vandet. Nå, jeg har nakket ham, så er det lige meget. Jeg skal bare lige have hans kompas. Jeg gider ikke hans bukser. Jo, har jeg nogen? Ja, jeg har bukser. Lige meget. Jeg kommer. Boost. Død. Død. Nej. Død. GG noobs. Hvad? Jeg kan pas i det mindste. Ja, jeg også. Men jeg kan se dig. Den kan jeg faktisk godt bruge. Skal du bruge... hvor fuck blev du af? Mad. Jeg er inde i sådan nogle kineserhus. Eller hen ved nogle kineserhus. Ja. Jeg er hen ved sådan en kæmpe isbjerg. Isbjerg? Ja. Hvordan kom du så hurtigt over til det? Ah! The winter is coming! Ah! Så er du klart til isbjerg. Hvad? The winter is coming. Okay. Prepare for battle. Look at it. Hvor er du henne? Jeg tror vi skal den her. Jeg tror vi skal op og kigge på, hvor sneen kommer. Nej, vi skal sgu da ikke kigge på sneen, mand. Hvorfor ikke? Prøv lige at crouch.
Det er svært at gå crouch, når det er, man skal Okay, vifte der er en isen. herovre. Ja, jeg har fundet ham. Kom nu med. Jeg er stadig What sådan the en pin. fuck, dude, du er langt væk, jeg er stadig tilbage i starten. For helvede, altså. Jo. Oh, der er team. Der er team, han er egen svær. Dude. Jeg har også egen svær. Ja, help me. Nej. Fik du ham? Nej. Jo, du gjorde. Nej, jo. Det er ikke noget bevis. Der var også en anden en, han røg ned i vandet. Ja, hey, shit, jeg troede det var ham. Du sagde det, han røg ned i vandet. Ah, okay, der kommer der en anden. Han har diamond økse. Shit. Nej, burde jeg... Hvad kan jeg gøre? Hvad kan jeg gøre? Altså, jeg har et iron svær. Nej, nej, han nakker mig. Jeg har et iron svær. Jamen, okay, giv mig lige et, hvis du har. Ja, jamen, skulle du ikke selv bruge det? Jeg har to iron svær. Nå, på den måde. Lignede bare, at du smed dit eget. Jeg kunne godt bruge lidt liv, faktisk, men det er udelukket. Skal vi egentlig ikke bare flække ham? Nå, du har pile. Ja, kom herover og skyde ham. Jeg har været der to pile tilbage. Nå, det er ikke så godt. Skal vi hoppe ud på båden? Ja, det gør vi. That's match. One Seriøst? Ja. Jeg var lige ved at skyde ham lige i hovedet. Jeg kan ikke se jer. Han er oppe ved sø... Shit, jeg brugte lige en pil. Fuck. Jeg brugte kraften med lige to pil! Jeg skal lige hurtigt have noget liv. Jeg fik et chok. Shit. Jeg aner ikke, hvor fuck er du henne? Jeg er lige her bag dig. Okay. Hvad med ham der, den anden? Det er ikke dit løb. Jeg har fundet ham. The wind is coming. Prepare for battle. Jeg har fundet ham. Er det ikke ham her med... Jo, han er diamond økse. Jo, han har. Han er dia økse. Ja, han joker. Jeg bluffer. Ja. Læk. Der er to. Den ene død. Do it for the Vaughn. Vaughn. Han ved ikke, han er diamond. Han sætter TNT. Pas på. What's the point of that? Jeg flækker. Skal vi tage sådan en fair battle, hvor vi begge to har regen, eller skal vi bare nakke hinanden nu? Altså, hvad synes det du? Er mest færdigt endet, ikke? Hvor vi bare nakker hinanden. Altså nu her nakker bare hinanden, ja. Eller... ja, hvorfor ikke? Altså. Okay, vi nakker hinanden. Okay. Jeg er død. Nej, du er ikke død endnu. Ja. Ikke nej. GG. Fuck, hvor mange må vi? Et hjerte. GG. Fuck. GG. Hvor mange liv havde du, da det var, vi begyndte at slå med hinanden? Næsten fuldt, tror jeg. Jeg havde vist tre hjerter. Nå. En gang til! Så havde du faktisk vundet, hvis vi begge to havde fået regen. Men i hvert fald, tusind tak fordi I alle sammen har set med på den her Survival Games video. Jeg håber, at I vil give den et like, hvis I godt kunne lide den. Og hvis I gerne vil se Dus lidt oftere i mine videoer, så giv den da også lige et like. Ja. Er der noget, du vil sige, inden vi afslutter? Han lyver. Jeg lyver, okay. Men i hvert fald, tusind tak fordi I har set med. Hej hej!